Jeg er Trine fra Jeg Elsker Mode, og jeg står sammen med Emmy, som står bag Emmy Design, som er et helt nyt mærke, som lige har lanceret sin anden kollektion her på modemessen. Vil du ikke prøve at fortælle os lidt om din inspiration til den her kollektion? Den er jo lidt anderledes end det, vi ellers har set på messen. Altså jeg prøver at gøre noget, som jeg selv finder i butikken, altså noget, som er inspireret af førende 50'erne, men som stadigvæk er noget nyt, og som kan bruges af alle. Jeg inspireres af filmer fra førende, og gammel swingmusik, og så prøver jeg at lave noget, som alle kan bruge. Så man kan bruge det, hvis man er sådan helt rockabilly-freak. Man kan også for eksempel et jakkesæt, hvis man er en 50-årig businesswoman. Hvordan forestiller du dig sådan, at kollektionerne skal udvikle sig? Er det 60'erne næste år, eller er det 70'erne? Eller? Altså jeg prøver at holde mig til den stil, jeg har. Jeg udvikler meget langsomt. Og så jeg vil prøve at holde nogle klassikere, som er der hvert år, men i nye farver og mønstre. Jeg vil, at man skal kunne bruge det samme stykke tøj om 5 år, 10 år, og stadigvæk føle, at det er noget nyt og frisk. Hvad er dit yndlingsstykke tøj fra kollektionen, den nyeste kollektion? Det er svært at sige, men jeg begyndte når jeg begyndte at tænke, hvordan min kollektion skulle se ud, så tænkte jeg på uldfrakker og uldstrik og sådan som er varmt, men som stadigvæk ser pænt ud, som ikke fylder ud af masse. Så ja, det er for det bedste er det her uldtinte, det her og den her. Jakkerne? Ja. Det er 100% uld, og det er meget varmt her på, men det er stadigvæk smukke. Min drøm er, at jeg altid skal have sjov, når jeg arbejder. At jeg skal lave noget, som man kan bruge, og som ikke fokuserer til en målgruppe, som vil hos alle. Og jeg vil gerne blive større og lidt med og have egne butikker og tage et skridt ad gangen.